position and lower your armrest. Ensure that the window shades are open. Charging cords must be disconnected from the seat. Take your cabin baggage either under the seating front. Ja, jeg tager bedre, du kører bare. Godt is. Kører vi. Ja, her er meget tændt. Hallo. Hvad så løber? Velkommen til den her fucking YouTube-video. I dag skal vi jackass. Oh my god, baby. Der var selv den der ned. Det er godt, det der! Det er fint, Peter. Oj! Skal lige se tv. Så hurtigt, hurtigt! Ej, ej! Ej, ej! Den er forover, den vender dig fra bagover. Og ned i knæene. Oh, fuck, Flip! Hvad laver du? TV! Du passer bare på, TV. Det går sgu bedre, så I begge to nu. Rami! Ja. Oh, Flip! Du kan få action for tv, der kører baglæns der. Få den der røv ned så. Oh my god, it's beautiful! Jeg kan også lige før du tog en anden med i faldet der. Good? Good. Fanden var det Rami? Hvad fanden sker der der? Fuck! Var det bløde sted, de vælger? Det er planlagt i slut. Oh, fuck. Fuck! Det var lagt op, mand. Nej, jeg væltede ikke, bare roligt. Gør det ikke? Jo.
Jeg tror også elevatoren er bedre. Kom så, min løve. Jeg må til at køre lige nu. Ja, sgu da. Bare noget bremse til den grønne. Ej, han tager et mål, altså, tager et mål. Au, for helvede. Nej, nu vil jeg Hvad helvede skrev du lige på til sne her? Manu! Hold nu kæft, hvor du ringe, mand! Så Diagas. Det er Remi! Idiot, mand! Er det Gucci? Det er heller ikke være fuld bare at sidde og drikke. Altså, smag godt, og så lige drikke 2, eller smag helvede til, og jeg er ved at brække mig, og jeg er ved at dø, eller drikke 1. Jamen, så længe der er procent af. Så tager jeg 1. Så længe der er procent af. Er I ikke rigtigt? Altså det her, det er Markus Sin, han fatter ikke noget. Og det her, det er Grønborg, der kigger på et shot, og han er allerede fuld. Hold da kæft, Mads. Jeg skal bare have et. Nej, jeg skal ikke have 3. Det gør jeg ikke. Hvad? Nej. betaler det. Ja. Ja, han har trukket 19. Den grimmeste betaler blev det her. Hvor fanden betaler du så? Okay. Shots. Nej, Rani. Hvorfor brille af? My god. Nogle briller? Nej. Oh. Det er fint nok modtaget, bare lige. Skål i hytten. Manu, tager du halvdelen? Nej, man tager det hele. 3, 2, 1, go. Der kom. Du får halvt vand. Jeg er noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tænkte, hvad fuck skete der? Der var bare sådan en fucking sprut med fucking sne over det hele. Og så ligger du bare der lige så langt du er. Fuck, det gjorde ondt, mand. Oh my god. Det kunne godt være, at du skulle tage det ekstra jæger der. Den er her stejl, den bakke her. Ja, jeg tror ikke, du så meget. Jeg tror, skal jeg have brækket ryggen 9 steder, mand. Ja, det er lige rimelig ildt, du lige har det skjold der på. Jeg kan godt have et Øj, kæft, man. Jeg tager ikke en ski, hvis du brækker ryggen. Hold lige fucking kæft, løs. Oh my god, baby! Bare lige ud. Jeg prøver. Bro, hvad laver du? Fuck! Ikke fordi jeg faktisk Bro, min ski sidder fast mellem 2 træer. Oh my god, der er dybt der. Oh my god. Ej, det er fint. Du kan fast i et træ. Ja. Ja. Oh yeah. Er vi klar, boys? Det er sort.
Du skøjt lidt baglæns. Han er død. Han er død. Okay? Ja, jeg tog bare på ryggen. Jeg havde rygsløb på. Ja. Det er det. Holy du er færdig! Det er rigtig is, det her! Holy shit! Hvor er det lort? Det er ikke engang sne, det her. Oh my god, den er lort. Okay. Holy shit, den er hissom. Den er bare hissom, den her. Død. Død. Se, hun kører også derud, hende der. I var død igen. Bare glid. I var han dør nu. I var han dør nu. I var han dør nu. Oh my god, jeg håber, jeg fik det på video. Jeg kunne ikke stoppe igen. Lige pludselig kom der bare et flyvehop med det hele. Så tog jeg bare det her land på røven. Altså, bløder jeg på mine læber. Det gled bare på mine læber, jeg kan godt sige det. Vil vi börja med något vecka? Ja, det behøver du ikke lige at tage med det der. Virker mikrofonen her? Jeg elsker Fanta. Spis den hele skinkesnitsel, kyllingesnitsel og Kaster med ærter. Og har 8 halvdelen af Ivers carbonara. Nu betaler Oh my god! Hold kæft, mand! Hold kæft, jeg kan ikke lade være med at grine! Oh my god, you're hot now! Det er skril! Ikke briller på, jeg har is i hele øjnene, mand. Så må vi gå tilbage. Nej, jeg tror, vi bliver nødt til at få ski nedad. Der må være noget spor. Nej, vi skal heller ikke. Vi skal op derovre. Status lige nu. Ivar har mistet sin ski. Så vi leder her. Vi har fundet skiene. Det er Jackass. Nu skal vi bare ned af resten af den lorte oppist her. Levebror. Så kører vi. Han vælter igen lige om lidt. Oh my god! Prøv nu at nyde udsigten lidt også. Altså, hvad laver du? Isha, hvad laver du? Der er 50 meter ned her. Ja, man skal bare lige ud af det her. Ja. Det er struggle. Mongo TV. Altså, det gik sgu meget godt. Oh my god, stop. Bare glem den. Bare tag den, når vi kommer ned. Er du klar? Er du klar? Sådan jo.
Du har en der? Ja. Og så, og så har du en... nej, ikke igen. Du vil bare på den pist. Og vi kommer længere ned nu. Vi skal derop. Jeg går derop. Nej, nu kører vi lige. Jeg går. Nu kører vi. Og så skal jeg finde min fucking stav. De andre venter på, så jeg gider ikke til ned efter ski. Ingen af dem. Okay, men jeg tager den, og jeg magter ikke tage min ski her og gå. Det er ordentligt. God røv, god røv. Det gør vi. Oh my god. Hvad for noget? Det fik han sgu da selv. Han skal tænde selv. Ja, det er det. Oh my god, Peter! Hvad er der gang i? Er den her? Når du finder kraften, men ikke med en grøn bakken der. I to. Altså, jeg har sgu aldrig kendt mand til noget så handicappet som jeg to. Det skider jeg på. Er det okay, please? Kan I åka ned? Nu lige får du op igen. Det var her. Vi står lige nu oppe på Mount Everest. Jeg vil bare sige, hvis jeg dør her, så elsker jeg alle sammen. Og så er derude i min løvbrødre. Ja. Vel? Nej. I var død. Det er Heinz. Det er Heinz. Det er Heinz. Oh my god, Pongo. Kører 2 km i timen. Hallo. Var det det? Jeg hopper der, lander her og flyver forår, hvor jeg helvedes til den vej. Det var det her, Ivar. Jeg kom med 117 km i timen her. Hey. Så er vi igen. Og vi har gæst med, ugens gæst. Ja, ugens gæst. Helt færdig herovre. Men streg i panden i hvert fald. Og for kejsersnit eller hvad? Okay. Dårligt ud! Oh fuck them! Her til vej! Pas på bækken! Pas på bækken! Oh my god! Det er godt, Grønborg! Oh my god, Grønnish. Hvad laver du? Ja, du kører. Kør! Jeg er til ski! Jeg får split her! Kraft ned med, jeg kører frontalt ind i ham, det skider jeg på. Oj! Ja, det så jeg fandme godt. Hvad laver du her, Løv? Oj! Den er helt lidt. Oh my god! Åh, fuck, taxi! Oh!
Det der. Hvad laver du? Hvad skal du køre i vejen for? Jeg bliver sgu helt sjovt. Hvem er der skriger sådan? Har du ringet til nogen? Jeg har ikke noget nyt. Hvad sker der? Bare læg stille. Ja, vi får en eller anden løve hernede. I guess one of you will have to help us then. Hjælp dig. Hvad gør man? Jeg skal have en hånd i ryggen, hvis han bliver lagt der. Skal vi bruge flere til at løfte ham, eller? Jeg har en kran. Vi skal ikke ned og træne i dag i hvert fald, Ivar. Det er hisham, det her. Det her, det er 130 kilo pis, vi løfter. Ja, det er ikke 100, det her. Rest in peace, Peter. Du er død. Jeg er lige fuldt af dig. Hvem tager hans lige fri? Fri. Ej, Ej, du har spruttet. Køb den lige vogn, der kører der. Er det også sådan, at de bliver glemmer? Jeg tænker, at du er på siden af. Jeg er så bange for at køle i dig. Oh my god! Det smager af helvede. Det gør så Ja, baby. Aballa Malik. Det er for den, der vil jeg ned og drikke det her. Jeg er sgu fattig. Løb væk.